filme Kashi. Du vendte den forkert, hvad jeg var lige vil sige. Hej, Anders Gundorf. Der er Andreas Larsen. Der er Julius. Hvad hedder han mere? Gundorf. Julius Gundorf. Nu tror du så ikke, jeg er familie med. Vi ser lige, hvordan han spiller. Ja, han spiller okay. Hvad med Andreas? Han spiller wow. Den filmer også ham. Hvorfor filmer du over kameraet? Er de filmer på det andet? Det ligger på YouTube, det har han filmet. Vi skal også prøve at se, det der. Det kan vi godt. Ja. Så skal vi bare med at logge ind, skal vi ikke? Jo. Lægger I også den video ind? Ja. Jeg lægger også den her på YouTube. Er det en ulve sluppet løs? Ja, det er så irriterende. Kan vi ikke lave nogle nye? Du går bare på det kreativ. Nej, så gider jeg. Der er Anders Gundorf, og der er Julius Gundorf, og der er Andreas Larsen. Og Christian Bornerbrød. Angora Næblerød. Angora Næblerød. Eller handicap Næblerød. Handicap Næblerød. Pikhoved Pikhoved Næblerød. Andreas Pikhoved Næblerød. Nej, og Anders Pikhoved Næblerød. Og Julius fik Næblerød. Pikhoved Næblerød. Og vi filmer Andreas. Hej Anders. Hej. Vi vink lige ind til videokameraet. Hvorfor det? Nej, vi skal lige se den der finger bedre. Skal du ramme på min telefon, din lille klamme lort? Tak. Nærfjæs. Ja, nærfjæs. Nej, Christian. Ikke det, så skal du lave. Så, Lars,